Stort skæld. Ja. Fuck miljøet. Hey, og velkommen tilbage på Kummen, gutter. Yes, det er sædvanligt Emil. Nora. Sune. Og i dag snakker vi om servering. Men hurtigt vil jeg bare lige spørge, hvordan har jeres dag været? Du ved, stille og roligt. Det er en dag som hver anden. Det er onsdag. Sådan middle of the road dag, ligesom sådan middle of the week. Det er bare dagen midt på ugen. Der er ikke så meget interessant at Det sige er om vel det. stille og roligt nok. Altså, der skal ikke for meget, der skal ikke for lidt. Altså, Det lyder godt. Yes. Har I lavet noget spændende indtil videre i dag? Vi har haft vikar for det meste af dagen, og tysk, så det er jo spændende. Så jeg havde fransk, så jeg kan ikke rigtig relatere til det der tysk noget, men altså, jeg guten kan tak. ikke relatere til nogen af jer, fordi jeg har ikke noget Ja, af det du der, har så- afmeldt tysk. Ja, Shit, Det- mand. så jeg sov. Gangster. Det var vel godt. Ja, det er, som det skal være. Som Yes. det skal være. Så kender vi Sune igen. Yes, men nu skal vi jo snakke om TPOE-servering. Servering, som altid. Vi har ikke haft servering endnu. Nej, så vi snakker om serveringen fra i går. Ja, og det er jo sådan, det var jo god servering, så vi regner ikke med, at der er super god servering i dag. Men det var god servering i går. Yes. Det var nemlig chokoladeboller. Chokoladeboller. Det kan man ikke. Man kan ikke gå galt med Nej. chokoladeboller. Det er svært. Det er en delikatesse af en delikatesse. Det var faktisk, Wow. altså det var faktisk Marie, altså lærer Marie, Ja. der anbefalede det. Og det har lige sat lærer Marie så meget højere for mig. Jeg er så glad for, at jeg har hende som lærer. Det er Fantastisk. Hvorfor kan vi ikke bare sådan bribe lærerne til at sige, at vi skal have bedre servering? Easy. Man kunne åbenbart bestemme, hvilken aftensmad man ville have til ens fødselsdag. Og det var der bare ingen, der vidste. What? Nej, jeg så det godt. Victor han skrev. Ja. What? Jeg har altså, den jeg har første aldrig dag. hørt det. Hvordan Men, vil det være altså, muligt? Altså, det er sådan, what? Hvorfor er der ingen, der har sagt det? Og altså, jeg har jo midt i en ferie, så det kan jeg bare aldrig få lov til. Sådan ret nederen. Det er nederen. Fuck. Ej, men serveringen var god, men der var faktisk et lille problem med det. Yes. Der var ikke nok. Der Hvad var fanden, ikke det er nok. noget pis. Der var ikke nok. Det bliver spist så hurtigt. Man får kun én bolle, og så er det det. Altså, jeg sprintede, jeg spiste en så pisse hurtigt, så jeg kunne nå at tage en anden fra det andet bord. Jeg nåede kun at få 2. Jeg plejer normalt at spise 7 stykker kage eller sådan noget. Ja, altså, det er jo det, man skal gøre. Jeg nåede desværre kun én, så det er sådan lidt... Det er lidt deprimerende. Jeg nåede Åh. 2 dog, men jeg blev holdt lidt tilbage, på grund af, at jeg skulle ligesom... der var linje for mig jo, og det er det Ja. også for jer. Så. Ja. Det er sådan... Men Ja. det mest deprimerende ved det føler jeg, det er, at når man har haft en god servering, så er man godt klar over den næste servering. Der kommer... Det er i hvert og fald især- sjældent. Ja. Hvis det sker, så er det sjældent. Hvis det Ja. sker, så er det fordi, der har været rester. Og Ja. vi kan jo Ja. godt føle, at der er jo ikke nogen rester, hvis vi ikke fik nok. Nej, Nej, så er det sådan lidt... selvfølgelig ikke. Ja, er det sådan bliver lidt højst sørgeligt. sandsynligt brød igen. Brød. Som altid, brød. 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 Og saft. Saft. Altså, ved du hvad, saften var faktisk god. Det- Kan vi lige ja. snakke om, at saften... Det kommer an på dagen. Fordi jeg nogle føler gange, faktisk- så er det vand med rød farve, og det magter jeg ikke. Det her køkkenhold og det sidste køkkenhold har lagt det solidt med saften. Det er simpelthen godt gået. Saften har været virkelig god, men før, hold kæft, hvor var der meget pædagogsaft, det var over det. Det er rigtigt. Det var jo er- helt dødssygt at arbejde med. Altså, måske nogle gange kunne du godt lige putte lidt... Du ved, lidt dansk vanille eller noget shit. Bare lige for at spice det op. Nu synes jeg lige. Nå, Jeg okay, kan never godt mind, blive så. enig med dig i, at der måske kunne være lidt variation. Måske skulle vi have nogle forskellige saft. Hyldeblomsten, Ja. det kunne være. Hyldeblomst. Det kunne være gangster. Fordi det er jo bare den samme saft. Det er bare hver rød eneste saft. gang. Altså rød saft er en klassiker. Og man kan Det ikke er gå det. galt med rød saft. Men man kan også hyldeblomst- blive lidt træt af rød saft. Det er også en Der skal laves klassisk. mere saft. Fordi jeg føler altid, Ja. at jeg får 1 glas saft til den første ting. Og så hvis der er meget kage, så går jeg op og spiser mere kage eller mere brød, som er pistørt. Og så er der bare ikke mere saft. Ja, altså, så bliver man nødt til at gå ud på toilettet og hente noget vand. Altså, hvad fuck? te og kaffe, det er fandme for dårligt. Der er ikke... Altså, nogle gange, så er det til servering, andre gange, så er det der ikke. Hvis det er der, så står det bare på midterbordet. Altså, det er for dårligt. Midterbordet for helvede. Det sker der for coronarestriktionerne. Ja, altså, det var sådan... Vi skal holde os væk fra hinandens bord, med mindre, at man skal have kaffe eller te. Så går man ind på midterbordet. Yes, men nu har vi talt nok om, hvad vi synes, så vi skal høre fra en anden person. Vores gæst, nemlig Emil Jørgensen. Og velkommen til showet, Emil Jørgensen. Så kan det. Som tidligere, vi snakker om servering. Det du er ekspert på, det er dit område. Ja, det... Jeg har haft nogle ret gode erfaringer med serveringer. Ja. Det har vi hørt, ja. Hvad synes du om serveringen i dag? Det var jo den i går, vi snakkede om, så hvad synes du om serveringen i går?
Altså chokoladebollerne. Yes. Chokoladebollerne, yes. Chokoladebollerne, de var gode. Mit rangsystem for servering går på en skala, der hedder 1 glas saftevand til 8,5 glas saftevand. Og hvis det er sådan virkelig lort, så bliver det til 1 glas pædagogsaftevand. Jeg synes, chokoladebollerne, de fik en god 8 glas saftevand. De var gode. Det var ikke rosiner. Det kan jeg godt respektere. Skal du des rosiner? Skal du fuck med rosiner? Det skal jeg faktisk. Alle har meninger, ikke også? rosiner- Jeg er enig med ham. Rosiner, det er sgu ikke lige min smag. Vi har Alle splittelse på kummen, mand. Yes. I må selv om jeres mening, men for mig så hører rosiner ikke til på chokoladeboller. Forstår. På boller. Men de var gode. En god 8. Saftevanden, det var ikke pædagogsaftevanden, så det kan jo altså respekteres. Jeg vil give dem en god 6 ud af 8,5 glas saftevand. Okay. Så serveringen til sammen var en god 7 eller en 7,5 ud af 8,5. Jeg synes, at smøret var fint blødt. Nogle gange så har køkkenholdet det med at ikke varme smøret op, før de serverer det, og så bliver det fuldstændig umuligt at smøre på de ting, man skal smøre det på. Mm-hmm. Men jeg synes, det var fint blødt til at smøre på i går. Men mig lige på, var der te den dag? Jeg tror, der var te, men fordi der var så mange mennesker til servering, så var der ikke nok. Jeg lader i hvert fald ikke mærke til teen, hvilket aldrig er godt. Når man kommer ind, så skal man ligesom lægge mærke til teen. Ja. Teen skal være noget af det første, man tænker, fuck, der er te i dag. Præcis. Shit. Hvilket jeg ikke lægger mærke til, så det er Skuffende. skuffende. Har vi mere til Emil Jørgensen, eller skal vi gå videre til næste topic? Hvis der ikke er nogen, der har noget, så synes jeg, vi går videre. Yes. Lad os skylle det lort ud og komme videre til næste del. Stort skyld.